Hej, det er Lone fra Krog Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for Premiere Plus 2 Software Newsletter fra juni måned 2018. Denne måneds emne er perspektivering. Perspektivering er, når man ændrer perspektivet i et foto eller et billede. Et af de steder, hvor vi har fået perspektivering ind, er blandt andet inde i cross-stitcher. Og jeg har åbnet cross-stitcher, den ligger hernede med små korsstænger på. Og jeg vil gerne loade et picture, altså loade et nyt billede ind til et nyt korsstængsdesign. Så jeg klikker her, og så trykker jeg næste. Og her skal vi loade et picture. Jeg klikker på load a picture, og jeg har været inde og tage et billede med min telefon af et mønster. Jeg markerer mønstret, og så siger jeg OK. Og I kan jo lige så tydeligt som jeg se, at det her det er vinderskævt. Det her vil blive rigtig svært at lave et korsstingsbroderi ud fra, fordi jeg har det her skæve perspektiv. Men det kan vi rette op på ved at gå i næste. Og nu har jeg fået to nye ikoner hernede i bunden. Det ene er stretch, og det andet er perspektivkorrektion. Og hvis jeg klikker på den her perspektivkorrektion, så får jeg røde hjørner heroppe, og nu kan jeg begynde at trække. Jeg prøver lige at afklikke den, så kan I se her, at når jeg trækker i den her, så trækker jeg billedet ud med rette vinkler. Men hvis jeg trykker hernede og får de røde hjørner frem, så har jeg mulighed for at trække i et hjørne ad gangen. Se, hvordan jeg kan rette perspektivet på mit billede op lige så langsomt. Og når jeg så ligesom grov har rettet op, så kan jeg gå op og tage mit zoom-værktøj, og så kan jeg zoome ind, sådan så jeg får helt rettet op til det, jeg gerne vil. Sådan. Der. Og så trykker jeg næste. Jeg kan faktisk også, hvis der er sådan, jeg synes, at nu er det her billede, det er simpelthen noget så flot, og det vil jeg egentlig gerne gemme til senere brug, så kan jeg vælge at trykke Save Picture her, og så bliver billedet faktisk gemt i denne her oprettede tilstand. Jeg trykker næste. Og nu er jeg jo så inde i programmet, så nu kan jeg sådan set bare, så går jeg ind og vælger. Så kunne jeg lige tælle op her, hvor mange der nu er. Det har jeg ikke lige lyst til at gøre. Der er 10, jo, 10, 20, 30, 40. 1, 2, 3, 4. Der er 40 i bredden. Og hvad har vi her? 1, 2, 3. Hvis vi siger 40 i højden også, så er det nok ikke helt. Den har selv regnet ud, at der er 39 sten i højden. Jeg siger udfør. Og så kan I se nu her, at tærnene på mit billede passer faktisk meget godt med tærnene, jeg har her i softwaren. Og nu kan jeg gå ind og lægge sten på meget nemt. Nu tager vi bare den her ene farve her. Simpelthen lægger stænk på heroppe. Og det gør vi lige om. Den vil ikke rigtigt. Sådan. Og på den her måde kan jeg ret nemt lægge stænk på til et korsstingsbroderi fra et billede af et broderimønster. Det var den måde, jeg bruger perspektivering i herinde i korsting. Men jeg har fået muligheden frem i flere andre moduler,
Blandt andet i vores ganske almindelige embroidery-modul, hvor jeg under Wizards i både Photostitch og i Express Design har mulighed for at bruge den her funktion. Hvis jeg vælger Express Design, og det tager vi bare ind i rammen, det er lidt lige meget, og trykker næste og finder et billede, så har jeg fundet en. Vi tager den der og siger OK. Den kan vi vist godt lave lidt sjovt ud af. Jeg siger næste. Og så trykker jeg igen på den her med perspektivering. Så får jeg de røde hjørner. Så kan jeg trække lidt her. Og der. Kan I prøve at se, hvor meget den ændrer sig. Selvom jeg faktisk ikke gør ret meget. Det er i hvert fald sådan blevet lidt anderledes. Når jeg så har fået forvrænget det her billede, så kan jeg bruge den her stretch-funktion til at forvrænge yderligere i længderetningen. Nu vil jeg se her, hvordan jeg kan forvrænge det her billede her. Jeg kan også lige prøve at gå tilbage, og så kan jeg vælge et andet billede. Det der. Og så siger vi OK, og næste. Og vi sætter lige den her ned på 100 igen, sådan cirka. Sådan. Og så trækker vi lige lidt i den der. Sådan. Og så kan jeg trække den lang. Så på den her måde kan jeg jo gå fra et billede og over til et nyt billede. Så kan jeg gemme det her billede, og så kan jeg låne det her billede ind, og så kan jeg lave nye broderier ud fra det. Det var de nye perspektiveringsfunktioner, der er kommet i vores Premiere Plus 2. De er sjove at lege med. De tager selvfølgelig ligesom alt muligt andet tid at lege med, fordi det er, der er så mange muligheder for at lave noget sjovt og noget spændende herinde. Så ja, jeg kan kun sige, hygge jer med at lege med det, og rigtig god fornøjelse, indtil jeg finder tilbage med næste måneds nyhedsbrev.